her igen. Det vil jeg lige gøre, kom ned i skraldrummet og få det væk her. Så det kan jeg nok have på en gang her. Yes. Og jeg ved ikke, hvor vi skal stille de her manualer, men lige lægge dem herinde lige nu. For nu her. Må vi lige lægge dem, her. Men de splinter nye, eller de splinter, de har aldrig brugt, men de er så 10 år gamle, men det kan godt være, jeg ved ikke, om man skal købe nogle nye, hvis man nu har tænkt sig at bruge dem. Jeg tror ikke, de fejler noget. Så. Men det er så radiator til metalt. Nu stiller her. Mini olie, men det kan være, at de har en, jeg tror, man de er ikke så dyre. Jeg tror, man skulle nok købe to nye. Det er værd, at de har en ny. De er så 10 år gamle. Det er værd, at de har en... den er opdateret de sidste 10 år. Der er lidt bedre elektronik inde. Ja, de er lidt mere sikre. Det kan vi da lige finde ud af, hvad de har. Jeg vil lige smide saksen ud med køkken her. Vi kan da gå ind på Harald Nyborg og se, hvad de har. Olieradiator. Men det er mini olieradiator, 450 watt, og jeg vil lige gå ned i skralderummet her. Det er faktisk meget fint at få sat den der pose med de der servietter, som står her, fået væk her, så nu kan der sådan lidt, bare en lille smule mere plads. Men pladsen forsvinder herhen nu. Yes, og så har jeg den her patiente her. Den prøver så ikke at ligge. Den kunne godt bare ligge her. Den vejer ikke så meget. Nu skal jeg lægge den anderledes her. Yes, kunne da godt ligge her. Så det var sådan set ikke så slemt. Så mangler der tre store kasser. Tre store kasser, kælderrum og det der bålfad. Så det her vil jeg lige komme ned med i kælderrummet her. Men jeg tror lige, jeg vil lige vaske mine hænder. Fordi jeg har ravet på alt det gamle skrammel her. Nå, jeg har også tænkt mig at købe sådan en elgenerator. Man kan få sådan en, også en elstart. Man kan få smart en på under 4000. Ja, så man kan få måske en, der har fået lidt bedre. Der kan lave 2000 watt. Man må lige undersøge, hvad det er. Der er både nogen med håndstart, man kan stå og hive i, og så er der nogen med elstart. Det koster lidt mere. Det koster måske 800 kroner mere eller sådan noget. Man måske hellere købe sådan en der, men vi skal også kunne starte i hånden. Ja. Det skal både være elstart og håndstart. Så nu er det ikke noget at have noget, hvis elstarten går i stykker, så er det ikke at starte den i hånden. Og så måske en, der måske kan lave 2.500 watt eller 3.000 watt. Hvis man kan få sådan en under 1.000 kroner mere, så må man se, hvad det er. Sådan en kan man have i en cykeltrailer, men det er efterhånden en meget stor cykeltrailer, jeg vil have, hvis jeg både skal have telt og møbler. Og radiator, elgenerator, benzin og vanddunk. Det er også derfor, jeg skal have et større telt. Nej, det kunne godt stå sådan to radiatorer der, kunne da godt. De skal så stå på noget fast. Men der er faktisk tænkt på sådan en pande til en ovn. Sådan en, ikke min ulækker, man kan få sådan nogle nye brædepander. Det kunne også fylde ikke så meget en telt. Nej, nu er den lige næsten for ulækker, men sådan en brædepande her. Der kunne man stille en el-radiator på. Når det bliver tænkt på, Harald Nyborg har sådan nogle
petroleumsovne til lugtefri petroleum. Og så tænk på at få sådan en lille metalbakkeplade, der kan stå på. Så den ikke drøber, og hvis man har sådan en... man har sådan en petroleumsovn med lugtefri petroleum, så skal den jo stå på lidt. Så passer godt sådan en stor plade for en ovn, sådan en dyb en. Den kunne stå der. Det kan man også bruge til at have sterillys på, hvis man har, eller fyrfærdslys. De her giver jo også varme, ikke? Altså hvis man har sådan tre her i et telt her. Nu har jeg det der, hvis man har sådan to-tre af de her, de giver altså også godt med varme. Så det kan man også få varme på den måde der. Men lad os lige se, hvad det koster. Hvad koster det? Jeg har simpelthen en link til Harald Nyborg her. Og jeg skal have... Ja, jeg skal have olieradiator. Så olieradiator. Nej, OLIE. Olieradiator. Ej, det er simpelthen nok den her. 128 kroner. Yes, jeg tror ikke, at der er nogen som helst ændring i det her. 450 watt, det er den samme her. Type nummer OH4405. Men der må ikke, det kan godt være noget, det er det her. Ja, det er det samme her. OH4405, 450 watt. Yes, men de er altså de 10 år gamle, de her. Nej, jeg tænker, må ikke, der er bare lavet en lille ændring på 10 år. En lille bit forbedring. Det er faktisk ulovligt, fordi de skal stå 90 cm. De skal stå 90 cm fra noget, så det er faktisk vildledende. Det er jo lovligt billede, det der. Lille termostatstyret olieradiator. Yes, men de har jo mange. Hvad vejer det, der står jo? Det var jo læs mere. 450 watt. Specifikationer vejer 2,8 kilo. Der har vi manualen her. Simpelthen, lad os lige gemme den. Yes. Så lad os gemme den på, nej, hvor den var før. Lad os lave en folder, der hedder Harald. Harald Nyborg. Yes, last. Og skal også kalde olie. Olieradiator 450 watt kalder vi dokumenter. Yes, det var det her. Nej, der står at placere produktet 90 cm for brandbart materiale, møbler, gardiner. Ja, okay. Min væg er så ikke brandbar. Produktet må ikke benyttes af børn og umyndte personer. Sluk for produkter og tage stikket ud. Må ikke overdækkes. Brug ikke produktet i våde eller fugtige rum. Aldrig nejle mand og badekar med vand og alt muligt. Heller ikke i rum, hvor der opbevares letantændelige materiale eller kemikalier. Telt er jo en tal. Rengørende.
Ja, der står, placere radiatoren 90 cm fra væggen, er en mulig. Yes, radiator, der er de der fødder der. Så er der faktisk termostat på. Yes. Olieræsen fyldt med olie og køler langsomt ned efter den er slukket. Og 2,8 kilo. Yes. Og så har de en større en med 7 ribbe her. Yes, den vejer så 8 kilo. Det er så det 1500 watt, men det kan en en elgenerator altså godt 9 ribbe. Ja, nettovægt 1 kilo, nej, det passer i hvert fald ikke. Det er 2000. Men der kan man selvfølgelig være med at skrue 9 ribbe med timer. Det er så luksusmodellen her. Restparti. Ja, der er forskellige trin. 800, 1200, 1200 watt. Den vejer så 10 kilo. Det gør den anden også. Der er mange trin, var der på den her. Det står der ikke noget om. Jo, tre varmetrin. 800, 1200. Og det har, det har den her lille æg her. Yes. Yes, så jeg tror ikke, jeg kan stave til petroleum. P-E-T. Petro. Yes, det er det problem, at jeg kan stave petroleum. Jeg skal oven. Nej, det kommer som varme. Varme blæses. Det kan jeg se. Problemet er, at man ikke kan stave til det. Petroleumsovn. Varmluftovn. ESP. Petroleum. Det er stadig forkert, så kan man altså ikke finde noget. Yes, tilbud, byg, værktøj, eller belysning, eller artikler. Nej, det er det der CCE, det er det, jeg skal have her. Der har de kabler, og skal også have nogle adapterstik. Se, de koster altså, det er dyrt, det er altså ikke her, jeg har købt dem her. Det tror jeg ikke, det kan godt være. Nej, jeg tror, jeg købte dem et andet sted, det var endnu dyrere. Jo, der er et adapterkabel, det er sådan et, jeg skal have her, til at putte det her til almindelig stikkontakt, og så trækker man videre her. Sådan nogle to af dem skal jeg have. Til det her. Men det er jo pakket ned nu, det ligger jo her. Nej, de ligger hernede her, men det må jeg jo kigge på. Yes. Yes. Men det ved jeg ikke. Skal vi bare slukke? Ja, det er to del video, det er kort. Skal I have en god fredag, god weekend. Det er kort.